Stabilitet koster friktion og kraft eller energi og så videre. Så det hele det hænger sammen. Den her, den er min, den er så enormt stabil. Jeg kan sejle i kæmpe bølge. Altså jeg har prøvet at vælte den 2 gange. Jamen jeg må helt ud fra siden af. Det er jo dejligt, ikke? Så den er så stabil. Den er meget stabil. Ja, det synes jeg det er dejligt. Det er også fordi, man skal også finde jeg har plads til 4 stænger, ikke? Man skal sidde og fange kast efter fiske. Ja, det er det, der er meningen med den, først og fremmest, ikke? Så skal den jo også være noget stabil, for hvis vi får den vise ting. Det er jo klart, for hvis du får en stor øre op. Nu kommer det junior her. Så er det oppas på sådan bare ben. Ja, for hvis du får en stor fisk på, så skal den jo også kunne holde dig oppe, ikke? Altså. Jo, hvis vi taler om så store fisk, så vil jeg sige, så bliver det interessant. Så er det gamle mand er hævet på det. Ja, det skal man lige sige, ja. Det er meget fisk. Ja. Det er de to, der er mine, var. Er de ikke søde? Jo. Så på junior, så tror jeg lige, nu er det for en tid. Det er bare nede i mit lån indimellem. Nej, det er ikke altid lige sagen. Hvor gammel er den?